Har YouTube. Det er Burger her. Og velkommen til julekalenderen. Jeg er Jylland. Lige der. Nej, jeg skal ikke sige så meget. Og vi er bare i Mindemis i dag. Ikke noget vildt og prangende. Eller jo, det er det jo. Men det mest er vildt og prangende. Det var sådan set fordi, jeg var i gang med at køre en tur i forvejen. Og så... Så fik jeg sgu lyst til at filme julekalender. Det kunne jeg lige så godt. Så jeg ved godt, det er ikke den fulde tur fra terminal til terminal, men eller fra sted til sted, men det er så fra tankstationen til sted. I stedet for. Så det er fint nok. Det synes jeg i hvert fald, det er. Skal jeg lige prøve noget en gang. Hvordan er det nu? S, ikke? Jo. To. 6, ja. Jo. Og så... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, det bliver sgu for... Lort det der. Øjeblik. Bare helt ned at sidde. Ej, hvordan er det nu, det er? Og så rettet der, det skal bare... Var det ikke sådan der? Det tror jeg, det var. Det er også ligegyldigt. Ja, vi skal til København. Det kunne være, det var en god idé at fortælle det også. Men det skal vi. Det skal vi altså. Vi skal til København. Det er jo en dejlig ting at skulle det, jo. Så... Nej, det troede jeg da i hvert fald, vi skulle. Nå, vi skal til Kiel! Okay. Sorry. Vi skal til Kiel. Jeg synes bare, der stod København her tidligere. Nå, det er også ligegyldigt. Vi tager bare til Kiel i stedet for, altså. Det var godt, jeg ikke har slået GPS'en af fra der. Det overvejede jeg faktisk lige. Det overvejede jeg faktisk lige i øjeblikket at slå GPS'en fra. Det var så sådan set meget godt, jeg ikke gjorde det. Skal jeg lige give den et gear mere for sjov?
Jeg ved godt, der er nogen, der siger, at mikrofonen den er meget lav og sådan noget, men jeg ved altså ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Fordi jeg vil gerne bruge min studiemikrofon, eller min Samsung Go Mic. Men der er et eller andet med kablet der, hvilket vil sige, at hvis jeg skal bruge et andet kabel, jeg har, som er et mega kort kabel, fordi det bruger jeg til at overføre videoer med på min kamera, så er det altså sådan noget med, at mikrofonen skal stå nede på bordet, eller ja, det bliver sådan noget juks. Og derfor så tror jeg bare, det er meget bedre at bruge den mikrofon her. Hvad skal vi sige? Det er jo godt nok. Eller det ved jeg ikke om det er, men fuck nu det er alligevel, ikke? Hvad var? Jeg hader lortebusser. Kæft hvor jeg hader dem. Hvad skete der der? Så jeg med sko derinde, der har han gjort. Hold da kæft. Nå. Spændende. Fik vi hævn på den lille lortebus. Hvad laver jeg? Det ved jeg ikke. Vi tænker nok, hvad fuck er det for en trailer, der kører der? Det er simpelthen en testtrailer, jeg ikke har fået billeder af spillet endnu. Jeg kan nok også godt se med de farver der, den har. Plus der sidder en rotablingsflare og blinker lige midt i det hele der. Det er så fucked up. Nå, fuck det. Det var alle, der ikke var nogen, der kørte op i røven på mig, det var.
Så er det tid til nedgearing igen, du. Og jeg beklager lige, der lige kom et hak i videoen der. Det... Ja. Sorry for det. Sådan der. Ja, den holder ikke lige, men den holder der. Så YouTube, det var det for nu. Så vi ses i morgen til næste afsnit af... Nå. Vi ses i morgen til næste afsnit af julekalenderen. Ja.